Jeg zoomer lige lidt ind. I kan se, der går nogen heroppe. Det er dem, de går helt heroppe. Dem vi skal få fat i. Jeg kan ikke gøre for, at jeg filmer, at mit kamera det filmer så fucking dårligt. Det er sådan et kamera, der koster 200 eller sådan noget, tror jeg. Vores venner, de går derover. Så vi kunne ikke se dem, fordi nu kommer huset. Prøv at se snit Og det er Simon, og Thora fra Thora J. Der er Tobias. Tobias! Kom! Hvor er de andre? Okay. Nu løber vi. Kom, det går nok. Simon! Kom! Kom! Benja! Hvad? Se herovre. Så vi kan se. Han laver det. Specialklassen, AKT, og 5. klassen og vores klasse svæver. Simon, jeg filmer overalt. Mike! Der er Simon. Simon! Ja, Simon! Abdo! Vink! Abdo, vink! Og Niklas! Simon! Vink! Ja, Johannes, kom! Kom, kameraman! Jeg gider ikke være med. Jeg filmer bare. Hvor er det sjovt. Filmer du? Ja. Jeg har filmet 3 minutter før eller 12. Thor, du kan godt filme os ikke. Thor! Åh! Sandsum for det hul, så det er ikke godt, det er sandsum for det. Tilbage. Køn på hvad? Det tror jeg har ikke. Jeg har 2 batterier tilbage. Skal du selv oplade batterier? Nej, jeg smider den bare. Simon! Simon! Skynd dig! Kom og Sims. Simon, kom lige!
Vi ses. Ses. Hygge jer. Ja, Niklas. Ja, men hygge jer. Vi ses. Hej.